Man har 4 primære komponenter, hvis man nærmer sig sådan lidt på teknikken, uden at gå ned i det. Det første, når nogle parter skal tale sammen, så bliver man om, hvad er det for noget, vi skal tale sammen om, hvad er det for noget, vi skal dele. Når man så har fundet noget af det, så bliver man sådan lidt mere specifik og siger, men lige præcis i forhold til den her version af IEC, så er det den måde her, det skal gøres på, der begynder det sådan at blive nørdet. Nede på de enkelte egenskaber har man også et arbejde, og der er noget, der foregår der i noget, der hedder noget framework for dictionary, som hedder samling af egenskaber. Det kan være regel på en dør, eller styrke under beton, eller arealkrav i forbindelse med en programmering af en bygning. Og så teknisk, hvordan det her skal gøres. Og man går altså fra nogle behov til, at man går ned med nogle specifikationer i en løsning. Det man kan sammenligne det med, det er, hvis man skal have lavet en bygning, så kan man opstille nogle krav til en bygning, og det vil så være bygherren, der gør det, nogle rådgiver, der projekterer bygningen, og en entreprenør, der bygger bygningen. Og der vil det så være et byggeprogram, for eksempel, som går fra bygherren til rådgiverne, og nogle tegninger og beskrivelser, hvis man tager sådan en klassisk projekt i hvert fald, som går over til entreprenøren. Og ud af det, så kommer der en bygning, og det er nødvendigt med et partner, og det er nødvendigt med de her informationer, for det vil altså gøre. Og så for at producere det, så skal der selvfølgelig indgå nogle materialer også. Hvis man det vi ønsker at gøre inden for det her Building Smart, det er at sige, at vi har altså nogen, som godt kunne tænke sig at kommunikere det struktureret og effektivt. Så skal vi omforme det til nogle løsninger, og så skal vi have implementeret det. Og der kommer de her 4 ting ind, som vi havde før. Det er, at vi har sådan nogle aktører i byggeriet, vi har nogle teknikere, og vi har nogle softwareudviklere. Og så kan man specificere, hvad det er, man har brug for med den sådan overordnede beskrivelse. Næste niveau, der går man altså ned og bliver lidt mere teknisk. Og så supplerer vi med nogle materialer og ressourcer til at lave med der. Og så kan man så lave noget software, og det software kan man så i sidste ende certificere. Men det er altså ikke nok at bare specificere et behov. Jeg har et behov, og det har vi dokumenteret. Vi får ikke noget ud af det, som også blev nævnt i Stig i det forrige indlæg, at vi skal også have nogen, der laver nogle softwareløsninger. Ellers så står vi med noget, der er specificeret. Det svarer lidt til, at bygherren står med et byggeprogram, det står med et hus, han står med et hus, som har et rådgiverprojekt, der skal. Man kan ikke gå fra byggeprogram til entreprenøren, man bliver nødt til at få specificeret tingene, og man bliver nødt til at få nogen til at udføre